I den her film vil vi fortælle generelt om metaller. Vi vil starte med metallers egenskaber. Der er 3 metalegenskaber, og metalegenskaber er det, der definerer, at det er et metal. Den første er, at det er en god strømleder, det andet er, at det er en god varmeleder, og det tredje er, at det har metalglans. Alle metaller har metalglans, men hvis der er sket en oxidering med metallet, skal det yderste lag skrabes af, så man kan finde glansen igen. Her har vi opstillet et forsøg for at vise, at metaller er gode strømledere. Her viser vi så forsøget med, om metaller er strømledende. Vi starter med at tage en ledning, som går fra plus og så hen til batteriet, og den går videre hen i en ny ledning, som er koblet på et metal. Og så går ledningen videre hen til boksen igen. Metallet, vi har valgt, er aluminium. Hvis pæren lyser, så viser det, at metallet er strømledende, og strømmen har vandret igennem metallet. Derudover kan metaller kategoriseres i 2 grupper. Den ene hedder tungmetaller, og den anden hedder letmetaller. Letmetaller har en densitet på under 5 gram per kubikcentimeter, og tungmetaller har en densitet på over 5 gram per kubikcentimeter. Og en densitet er det samme som en massefylde. Et metal kan også korrodere. Korrosion er det samme som oxidering. Oxidering eller korrosion betyder, at et metal, altså det øverste lag af metallet, kan gå i en kemisk forbindelse med oxygen. Det kan gøre, at metallet ikke længere er blankt. For eksempel så ruster jern og kobber ier. En legering er en sammensmeltning af 2 eller flere metaller. For eksempel den danske krone er lavet af en legering. Togkronen er lavet af noget, der hedder kobbernikkel, som er en legering af kobber og nikkel. En legering gør også metallet stærkere. Det periodiske system er en oversigt over alle grundstoffer. I det periodiske system er der en opdeling, som opdeler metallerne fra ikke-metallerne. Den opdeling hedder metaltrappen. Som du kan se her, så er der en streg her, som ligner en trappe. Det er den, vi kalder metaltrappen. Det er på den side af metaltrappen af metaller, og det er på den anden side af ikke-metaller. Inden for alle stoffer er der 3 tilstandsformer, og det er der også inden for metaller. Det er fast, flydende og gasform. Kviksølv er et metal, som allerede findes ved flydende form i stuetemperatur. Kviksølv smelter allerede ved minus 38,87 grader. Jern er et metal, som smelter op imod 1500 grader, og det gør de fleste andre metaller også. Og mange metaller de er også i fast form ved stuetemperatur. Derudover er metaller igen delt op i 2 kategorier. Ædle og uædle metaller. Ædle metaller har altid en blank overflade. For eksempel guld, sølv eller platin. Uædle metaller de har ofte dannet en forbindelse med luften, også kaldet en oxidering eller korrosion. Men det kan dog skrabes ned igen, så det bliver blankt. Vi bruger metallerne meget i vores dagligdag. Både i elektronik, hegn, biler, gryder osv. Som mennesker er vi meget afhængige af metaller, da de udgør en stor del af vores materialer. Vi bruger for eksempel kobber i ledninger, da kobber er en meget god strøm- og varmeleder. Man bruger mest ædelmetaller til smykker, da overfladen forbliver blank. Man har altid investeret i smykker, fordi der er mindre chance for, at de mister værdi end penge. Guldsmykker er meget populære, men de findes sjældent i 100% guld. I guldsmykker laver man legeringer, fordi guld er meget blødt og vil derfor blive meget bøjet eller slidt hurtigere, end et andet metal vil gøre. Man måler, hvor meget guld et smykke består af i karat. Jo højere karat, jo mere guld består smykket af. Den karat, man bruger til dagligdagen, er oftest 8. Sjældne metaller er som sådan ikke sjældne. De findes f.eks. i sten, jord og klipper. De kan findes i sten i din baghave. Der er bare en meget lille procentdel af sjældne metaller i stenen.
Nogle steder på jorden findes de i større procentdele, og det er derfor, man udvinder det disse steder. Det var alt, vi havde for denne gang om metaller. Tak fordi I så med. Der er 3 metalegenskaber. Nej, jeg kan ikke. En legering er en sammensmeltning af 2 eller flere. Periodiske system er en oversigt over alle grundstoffer. I det periodiske Derudover er